Robin, fedt at møde dig. Ej, sviske. Sviske? Samarita, du vil ikke lige have noget imod, at jeg stjal din kæreste i bare 5 minutter. Fint. Du følger bare med, Robin, så kan du få et lapdance lige efter Gex. Hvor kommer den lapdance så? Jamen, den kommer her, Gex. Christian, hvad fanden laver du, mand? Far, gå ud, gå ud, ud for helvede. Forresten, den her, banan. Nej, Michael, du kan sgu da ikke lære børn, at man skal spise dildoer. Den tilhører altså min far. Altså, han ville åbenbart gerne have den, dengang han var i Billy. Han gik ind til pornoafdelingen, så sagde han til mig: ved du hvad, Christian, jeg skal have sådan en dildo der. Sådan en dildo der. Skal vi ikke drage tilbage på et lidt mere NPF-relateret emne, i stedet for alle de her finurligheder? Jeg dansede for eksempel mod Husum og Son Michael. Vi har Armin stående her på sidebanen, klar til at synge med hvad der ligner en flaske. Budgettet til NPF i år åbenbart ikke startet godt. Du må bare blæse ind i flasken og få lidt lyd frem, Armin. Jeg skal nok lige vise dig, hvordan man gør. Ikke den her for helvede. Yalla habibi, yalla yalla habibi. Nu er jeg da godt nok smadret. Jeg tror lige, jeg strækker ud. Men hey, det var sjovt, Husum. Og Michael, du gjorde det fandme også godt, Michael. Fik tabt over det hele. Nå. Alle sammen, jeg har ikke så meget mere at fortælle lige nu, udover at den her video var lavet for sjov, og at jeg var aldrig nogensinde til NPF. Det er sgu ikke fordi, jeg tager min væg alle steder med mig, jeg går vel. Altså, Flemish her, han kan sgu ikke gå, han har ingen ben, vel. Han er alt for vægtig. Jeg mente ikke det, jeg sagde Flemish, jeg er virkelig ked af det. Jeg skulle bare lige fortælle, hvordan det er alle sammen. Hvad fanden kigger I på? Hallo? Jeg er i gang med en vægtig date her. Tusind tak fordi I så med alle sammen. Jeg håber selvfølgelig, at I vil like videoen, dele den med jeres venner, kommentere nede i kommentarfeltet, sjovt nok. Og følge de links, der er nede i beskrivelsen, hvis den var det værd. Så yes, top dollar. Ha' det godt så længe alle sammen, til vi ses igen. Jeg ved fandme heller ikke, hvad vi skal gøre med Rasi. Kan vide, om jeg kan gøre det med en golfkølle. Hvad er sådan en lille piskamera?